velkommen til. I forhånd er der 5 forskellige isvafler, og i dagens challenge får de simpelthen lov til at bestemme farven på vores våben. Hvis vi får den her is, er det grå våben. Rosling is er grøn våben. Frozen is kommer til at være blå våben. Spicy is er lilla våben. Og til sidst, hvis vi får Little Whip Special Surf, som er den mest sjældne is, må vi altså kun bruge guld våben. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge kogon til items, som det vil sætte enormt stor pris på. Lige nu kan du spare 28%, hvis du køber hele mit kogon til sæt for kun 999. Herudover er der også tilbud på andre ting, som ind på kogon.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Og jeg tænker, vi lander hernede ved den her trailerpark, fordi der er altså mange af de der kølerbokse, og så den første is, som vi åbner en af dem, er altså er den farve is, som vi må bruge til at åbne. Og hvis vi nu skulle få ja, 2 is i en af de der bokse der, så må vi altså åbne en ny en. Jeg håber ikke, der er alt for mange lander her, fordi ja, så er vi på den. Lad os starte hernede bagved. Der er et kølerboks der. Okay, please, kom nu. Nej, det er grå våben. Den er helt normal is, det er grå. Så den her kan vi ikke tage, og der det kan vi i hvert fald heller ikke tage. Der er ingenting. Hele kapital, det er nok meget godt. Så jeg slap juice, så skal vi bare sprinte løs. Der er det godt våben. Og hvad havde vi fået herover? Hvis vi havde åbnet den her, skal vi lige se det. Okay, der havde vi ikke fået noget. Det er et grønt våben, det kan vi heller ikke tage. Der var lige nogle flere slap juices. Og der er en dernede ved tankstationen, der hopper rundt. Det var bare lækkert, hvis vi lige kunne finde en SMG eller en shotgun. Okay. Please. Hvordan vinder den der fight der? Det sidder bare ind og gemmer sig. Slap dig af med den. Men lad os lige prøve at få... Ej, vi skulle prøve de her 2 is først. Så kommer en ny nu. Så jeg kan umuligt vinde den der fight der. Skynder sig at få poppet lidt minis. Og få ladt den her SMG. Den er ladt. Au. Ej. Jeg har heller ikke så mange mats tilbage. Faktisk, jeg har 90 ting, så 9 ting, jeg kan sætte. Og jeg har virkelig utroligt liv. Så. Ej. Så dør vi. Jo. Og inden vi lander, så prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad din yndlingsis er. Er det astronaut, filur, sandwich eller en hel fjerde is? Måske sådan lige. Prøv at fyre en kommentar. Og så håber vi får en gosselingis eller en frozen is. Det kunne være ret lækkert. Fordi grådvåben, de var ikke så gode, selvom vi fik der et kill. Og nu prøver jeg at lande hernede. Hvilket jeg heller ikke ved, om er helt godt, fordi der er i hvert fald et par andre med. Der er faktisk en is der. Men vi skal åbne den fra den der. Den var travlt. Ej, der var ikke nogen. Jeg tror bare, vi må løbe. Det vi skal altså åbne den fra de der kølerbokser der. Det har vi ikke gjort. Der er en kølerboks der. Hvis jeg kan åbne den. Jeg kan bare ekstra stille. Lad os se. Ej, så er der 2 is i. Så ja, den kan vi heller ikke bruge, fordi... Er det så lille eller blå våben? Det ved jeg ikke. Så vi spiser dem og tager videre. Og vi krydser den der roaming video på. Den er faktisk sindssygt god. Så kan vi meget nemmere komme rundt på kortet. Og vi nærmer os den der trailerpark herover, så jeg håber, vi finder en is der, så vi kan få nogle våben snart. Så vi tager zipline op. Så er det frem med glideren. Du lige har ret nået det. Ej, der er en her. Det er løgn. Der er altså ikke nogen våben, så vi skal lige sprutte væk. Det er også, hvad der er, den kølerboks hernede. Nej, det ser ikke sådan ud. Desværre. Ej, du er lige der foran. Fuck, der er en af de der sjældne is. Vi kunne have fået guldvåben, men om du kølerboks. Der er heller ikke nogen her. What? Altså, ham der bare taget alle sammen. Den har du også åbnet. Så hvorfor alle sammen åbnet? Au. Der er en ny en. Det er lige dem, der tager væk en til gang. Og zup. Nå, men hvor skal vi så finde de der kølerbokser hen? Det er jo et meget godt spørgsmål. Kan være, hvis vi heldigvis er nogen her ved tankstationen ved Mega City. Det ser bare ikke sådan ud. Der er en gosling is, men ja, den er ikke sådan en køleboks. Jeg tror, vi skal videre igen. Der er en der. Please, kom nu en is. Ja. Okay, så det er altså grønbom, vi kommer at bruge. Altså, har gosling is her. Der er faktisk grønbom her. Tager vi en SMG. Flapjack. Selvom en shotgun, det kunne også være meget rart med den. Det må vi finde senere. Og hvis det havde været den her ned, der ikke havde været åbnet, så havde vi fået lilla våben med den. Lad os lige få den shotgun. Der er flere grønbom derover. Shotgun. Var der der? Super. Og så kan vi så tage en SMG, eller behøver den af Flapjack. Trump tager en SMG, og så skal vi rundt og finde nogle fejl. Åbne og bruge lejtskolader hurtigere, den tager vi også. Og der er en derovre, der er med at åbne sådan en combat-kast i lootboxes. Og jeg tager over og fight ham måske, men han når nok at åbne den, inden vi kommer derover. Og vi sniger os lige hernede. Please, kom nu. Du rammer meget hårdt. Nej, så skyder du dig selv. Det var altså ikke så smart gjort. Men grøn våben, så du har lilla våben, men den kan vi ikke tage, og Miffy kan vi heller ikke tage. Men den der sløb der, den vil jeg meget gerne have. Så jeg tror faktisk, at det var det. Vi skal bare videre. Og shotgun giver sejfe, når man rammer andre spillere. Det vil sige, at vi får liv, når vi rammer andre. Den skal vi så meget have. Den har jeg ikke set i lang tid. Kan jeg vide, om den der kommer tilbage igen? Det må den være, men ja, det bliver da meget rart, når vi skal fight de næste. Det ser meget tomt ud her ved Frenzy. Så spørgsmålet er, hvis vi går videre til øen derovre. Den er godt nok 630 meter væk med den. Jeg tænker at gøre det. Hold op, der er i hvert fald en fight i gang. Og det er ikke engang inden i næste zone, kan jeg se. Zone er faktisk ved at lukke. Hvis jeg havde den der explosive rifle, der, så kunne jeg skudt det der ned, så om den øverste ville falde ned.
Men det har jeg desværre ikke. Den har jeg ikke fundet. Der er bare gang i den op, men... Da stormen kommer, så tror jeg, vi tager op i stedet for at tage med den her rift her, og... Prøv lige at holde en lille smule øje til de fighter der. Ej, jeg tror, vi lander og står derned. Det kan vi til gengæld godt gøre. Står på ingenting, det her. Bare stå den her. Står den her. Yep. Kan der skydes? Ej, det skal lade. Fald ned nu. Så hvis de ikke har grejt over i det, prøv, så dør de begge to. Der døde den ene. Oh. Så døde den anden. Altså, man skal virkelig passe på med at bygge for højt op, fordi... Ja, så sker det der. Og nu kan vi tage flad her i fred og ro. Og lige ud og snuppe kronen her. Og sted på, der kun er fire andre tilbage, og vi har tre kills. Den der må godt lige skynde sig lidt mere, fordi... Altså, ikke særlig meget liv. Jeg vil gerne gemme de her... Jeg sløbs her, fordi de er rigtig gode. Please, kom så. Ja, der er midtmist. Det var lige den, jeg havde brug for. Og jeg fik Grum Shotgun, den kan vi ikke tage. Eller give den lille af våben. Så snupper de spacies her. Den kan vi også lige få kastet. Så tager vi snøbs med. Og så er vi ellers bare dem, der er stacked på healing. Oh, yeah. Og der er stadig igen. Og ikke nok med, vi har de her fire snøbs her. Så har vi altså også, når vi rammer andre med vores shotgun, så får vi også liv. Så vi bliver virkelig svært at tage ud. Nogen, der fejler herovre. Kom så. Hvor du snit? Kom dinosaur bagfra. Hvad ved du? Du er altså færdig. Også en dinosaur. Mange tak for hjælpen. Jeg skulle tro, jeg var på... Jeg holdt på den, men der er ikke engang. Au! Der er nyen, der skyder. Det er derovre. Jeg har kun SMG. Så jeg rammer ikke for særlig meget. Og vi prøver altså også lige den her slap her. Og så var der en Jonesy her om bagved. Er du her stadig? Ja, det er du. Super. Så er der altså kun én person tilbage nu. Og du sidder derovre. Lige så fint og venter. Og jeg har desværre ikke noget på afstand, så det er virkelig svært for mig at ramme derovre. Så i stedet for at prøve at løbe hele vejen udenom, så... Ja, hende derovre, hun ikke aner, at jeg er gået derom. Nej, nu kommer den der dinosaur. Okay, kom så. Ja, nu er vi venner, så skal du ikke slå mig. Men hun tror stadig, at vi er derovre, og... Ja, se, hun, nu bygger hun op. Vi har bare taget hele vejen udenom hende. Ja, hun skyder derovre. Næste zone er faktisk den der vej der, så... Jeg tror, vi løber tilbage igen, eller skal vi tage udenom? Vi kan tage andre vorm her. Vi kunne tage en MK. Så har vi afstand, så... Det tror jeg, vi gør. Ja, hun er deroppe. Hun har set mig. Frem for... Ja, 43. Eller 63 hedder det. Nej, jeg ramte ikke. Hvad har hun derfra? Vi popper altså lige en sløb. Vi gik lige forbi hinanden. Jeg tænkte, der er rimelig god. Og på 60. Cracket igen. Og storm kommer. Så vi skal bare væk. Au. Hvor skulle du fra? Nice. Lykkes altså. Jeg venter med grønvum, og hvis du kunne lide videoen, så giv en kæmpe stor like, og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.